Velkommen til provinsen, den fjerneste del af Danmark. Provinsen, som er den del af kongeriget, som ikke er hovedstaden og aldrig vil kunne blive det. Danmark, det er Østerbro og Vesterbro og Nørrebro og Frederiksberg og Christiania og Kongens Nytorv og Store Kennedystræde og Studiestræde og Hus i Magestræde og Østerfarimagsgade. Og længst væk, der har vi Vestegnen, hvor det slås og bor i kedelige lejligheder. Men så er der også rigtig langt væk provinsen, bedre kendt som Jylland, hvor de taler jysk og drømmer om en dag at kunne flytte til Danmark. Provinsen, hvor de går rundt og siger ah til hinanden, hvor de stemmer på Kristelig Fremskridtsparti, fordi snart det eneste, de stadig er modstander af, bort til bøsser. Jylland, provinsen, hvor de køber deres tøj i Føtex og skovler det op på traileren, og så kører de hen over heden med deres trailer. Mens de lytter til Candice på det indbyggede surround-anlæg og drømmer om, at det var asfalteret over det hele, så de nemmere kunne komme frem. Jylland. Provinsen. Der er så langt over til provinsen. Det kan tage et helt liv at nå derhen. Så hvorfor kommer I ikke bare over til os i Danmark? Det tager ikke lang tid, så er I der. I får ikke lyst til at tage derfra igen. Jeg først er kommet til Danmark. Ja, jeg må hellere på nuværende tidspunkt indrømme det selv. Jeg er faktisk københavner. Jeg blev undfanget en martsnat i hovedstaden for alt for længe siden. Og der var ret koldt, så min mor skyndte sig hjem med firetoget, så jeg kunne blive født i et hvidkalket hus ved den brusende hovedvej A11, som ender et sted derude, hvor køerne sopper rundt i fjorden og æder marehalm. Derude, hvor en mand er en mand, og en gård er til salg. Ja, det skal indrømmes nu, jeg er en skide københavner. Jeg drikker ikke kaffe på en jeppe af grønne te. Og det er ikke mig, der vil have landsdelen asfalteret for Limfjorden op efter. Min cykel skal ikke ud på nogen motorvej. Og det er heller ikke mig, der kunstigt holder liv i Lene Espersens politiske karriere og forhindrer hende i at vende tilbage til den grillbar i Hirtshals, hvor det hele jo begyndte, og hvor hun faktisk gjorde det så godt. Nej, jeg er en skide københavner. Men jeg har tale for en i behold. Og når jeg ser Danmark, så ser jeg Skagen og Frederikshavn og Hirtshals og Aalbækbukken, ja, sådan skal det faktisk udtales, og Brønderslev, Østerbrønderslev, og Hallund, og Bælum, og Hals, og Egelse, og Åbybro, og Birkelse, og Halvrem, og Hans Minde, og Fjerdeslev, og Tranum, og Hjortdal, og Hobro, og længst væk har jeg hørt, der er et sted, som de kalder for København.